Jeg hedder Oliver Rasmussen. Jeg er 14 år gammel, og jeg kører go-kart. Jeg elsker at køre go-kart. Jeg startede med at køre go-kart, da jeg var 6 år gammel. Jeg kører international go-kart mod de bedste i hele verden, mod de bedste teams. Og jeg kører for Tony Kart Racing Team, som er et af verdens bedste teams nogensinde. De har haft nogle rigtig dygtige kører gennem tiden. Blandt andet Niklas Nielsen, som lige har vundet Le Mans. Da han kørte go-kart, så kørte han for Tony Kart. De lærte ham at køre go-kart, og de er også i gang med at lære mig at køre go-kart. Jeg har lige været ude og køre et heat, hvor jeg blev nummer 2 mod nogle rigtig dygtige kører. Når man kommer ind fra sådan et heat, så har man det fedt, fordi at man ligesom jagter noget, og når man ligesom får det hele til at lykkes, så det går godt. Det er en virkelig fed følelse. Min drøm det er at blive verdensmester i go-kart, og det har det været lige siden jeg startede med at køre. Udover det, så kunne jeg godt tænke mig at leve af at køre motorsport, fordi det er min helt store passion. Jeg har underskrevet en 2-årig kontrakt med Tony Kart, så det er gode muligheder for mig til at blive ved med at udvikle mig og blive ved med at køre her på den internationale scene mod de bedste i verden og de bedste teams. Det er en virkelig stor mulighed, og det er jeg virkelig glad for.